flere penge, hvis der kommer flere mennesker, der laver fotovis. Det var det. Kan du lige sige det en gang til? Jeg fik ikke optaget det hele. Jo. Hvis jeg tillader os at sige det. Ja. Jeg er klar. Okay. Det er på grund af, man sagde noget med folkefitness. Hvis man laver folkefitness, så kommer der 1000 iPhones og 1000 penge og 1000 folkefitness-mennesker. Hvis folkefitness-mennesker laver folkefitness, så får man 1000 iPhones mere. Og så, når man laver når man får flere folkefitness-mennesker, så får man flere penge. Så får man flere 1000 penge. Så får man 1000 flere penge. Det er min plan.